Ja, ej, jeg elsker det. Hallo, tøser. Og sin kasse. Tøser! For satan, mand. Du byder fandme på. Jamen, det smager godt. Gå lige væk, mand. Tøser! Jeg kører bil. Take a chill pill. Jeg kører bil, Take a mand. chill pill, mand. Altså, du har 3 damer på. Altså, det Det kunne muligt det blive bedre, især er ikke hver dag, at man har 3 damer på. Altså, vi skal falde ud og give den gas på seminaret, ikke også? Ej, hvor er de smukke. Ja. De Altså, det er bare ved at de er bare lidt grimme lige nu. Okay. Altså, hvorfor vi burde tage til nogle chiquilier? Chiquilla. Hvad er det, chiquilla? Ja. Skal du viske det? Hvorfor er jeg så god? Men visker ikke ordet for en tequila. Du var rigtig Jeg skal nok gå ud og kigge, men hvis I bare holder jeres fucking kæft. Jeg fik Jeg kan gå ud med dig. Det kan se ej, det er fuck, man, det dør! Kom ud, det dør! Men du bliver nødt til at kalde et spring, mand! Kalde et! Lever den, hallo? Den lyder! Hallo? Vågn op! Du er biologilærer! Hold kæft, det lyder sexet. Ja, hold lige kæft, man, jeg er kristen! Den er meget, den er... Den døde! Den taler frækkere end dig! Tag den, Nana! Vi er kriminelle! Shit, han tænkte ikke.